Tasiilaq. Distriktet er næsten hver anden voksen selv blevet misbrugt, og de massive sociale problemer betyder, at området har en af de højeste selvmordsrater i verden. Tasiilaq. Luk Tasiilaq og flyt de overlevende til nu og giv dem et liv. For der findes ikke noget liv længere på østkysten, og det her, det er en national skændsel.